For os der handler det ikke om at komme fra A til B. Det handler om at få skabt den agilitet, der skal til, for at vi kan følge vores produkter, vores kunder og vores marked i den rejse, som de er på. Jeg hedder Mark Nissen. Jeg er Head of Financial Governance Risk and Compliance i Semler Gruppen. Semler Gruppen er Danmarks største bilaktør. Vi importerer og forhandler VAG-produkter. Vores produkter har været under en rivende udvikling over de seneste 2, 3, 4, 5 år. Den udvikling forventer vi fortsætter over de næste 2, 3, 4, 5 år. Vi forventer bare, at den kommer til at gå meget hurtigere. For meget kort tid siden, jamen, så måden du så på biler på, jamen, det var, at du gik ned i en forhandler. Lørdag formiddag sammen med fruen, så kigger du på og konfigurerer den bil, du gerne vil have. I dag kommer en stor del af vores henvendelser for eksempel via vores hjemmeside, hvor man ikke længere har 5 eller 10 minutter til at fange en kundes interesse. Du har 8 sekunder i gennemsnit, og så er kunden videre. Og det medfører nogle andre krav og forudsætninger for os at arbejde i, og det vil vi gerne kunne imødekomme. Vores bestyrelse og direktion har allokeret et historisk stort beløb til vores digitale transformationsprogram, som har det omdrejningspunkt, at vi skal have kunden i fokus. Tidligere har vi kunne fortælle alt omkring din bil. Vi kan fortælle dig, hvornår den skal på værkstedet næste gang. Vi kan fortælle dig, hvad der kommer til at være galt med den. Vi ved alt om din bil. Men vi ved ikke ret meget om dig. Måden Semler Gruppen vil sikre kunden i fokus på, det er ved at sørge for, at alle de informationer, som er relevante at opsamle omkring vores kunder, at de er tilgængelige et sted fra. Det gør, at uanset hvilken medarbejder du får fat på, så kan du forvente at få den samme høje service. Valget af Columbus for os var især bundet op på deres stordriftsfordel. Columbus har stor erfaring med at implementere ERP-systemer for store, komplekse virksomheder, som Semler Gruppen. De har best-in-class konsulenter og viden, og så har de mulighed for at blive en partner, ikke kun i ERP-implementeringen, men også på længere sigt.